Velkommen til Du Bager med Gabrielle. I dag skal jeg bage en Oreo-kage. Hey Pia, vil du bage en Oreo-kage med mig? Ja! Jeg elsker Oreo. Selvfølgelig. Vi skal bage kagene på 180. Så først skal vi sætte alle ingredienser i kagen. Vi setter 2 kopper hvete. Og 2 kopper sukker. Tre fjerdedeler av kakao. To teskefulde bagepulver. En teskefylde salt. Den skal vi røre alle sammen. Og 2 store egg. En kopper karnemelk. En kopper olje. Two hours later. En og halv teskefulde av vanilje. Okay. En kopper av varmt vann. Yeah. De to ordentligt to lort. Yeah. I ved det. I skal ikke benægte det. De gør det alle sammen. Original James Brown-stil. Jeg kigger på fugle. Hvorfor ikke, hvorfor ikke? Når de sidder på min hæk. Jeg kigger på fugle. Hvorfor ikke, hvorfor ikke? Måske om lidt er de væk. Jeg kigger på fugle. Mest torsdag, mest fredag, mest lørdag. Og jeg siger hvorfor ikke, hvorfor ikke? Måske om lidt er de væk. Kom og kig, jeg har købt lidt frø. Holder dem i hånden ved min yndlingssø. Fugle piger kommer til min by. Meget godt spinat. Opnået i bonus. Bonus givet det. Så vi venter 30 minutter med kagen i ovnen. Ja. Jeg kigger på fugle. Hvorfor ikke, hvorfor ikke? Når de sidder på min hæk. Jeg kigger på fugle. Hvorfor ikke, hvorfor ikke? Måske om lidt er de væk. Jeg kigger på fugle. Mest torsdag, mest fredag, mest lørdag. Og jeg siger hvorfor ikke, hvorfor ikke? Måske om lidt er de væk. Kom og kig, jeg har købt lidt frø. Holder dem i hånden ved min yndlingssø. Fugle piger kommer til min by. Og får alle mine hunde til at gø. I en jungle af beton. Så vi setter 4 kopper flormelis. En kopper smør. Og så vi ser... Egg. En egg. Det drikker i da. Så vet ingen av oss. En teskede vanilje. Så vi setter Oreo-kremmer. Kommer til min by og får alle mine hunde til at gø. I en jungle af beton. Solen skinner, det er snart sæson. Jeg mener jagtsæson. Giv mig tid, det skal nok blive fun. Jeg har øjnene på dig. Birdie, birdie, nam, nam. Fugle flyver rundt om hovedet på mig. Birdie, birdie, nam, nam. Himmeldronning med honning.
til mig. Birdie, birdie, nam, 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 nam. Jeg kigger på fugle, hvorfor ikke, hvorfor ikke? Når de sidder på min hæk. Jeg kigger på fugle, hvorfor ikke, hvorfor ikke? Måske om lidt er de væk. Jeg kigger på fugle, mest torsdag, mest fredag, mest lørdag. Og jeg siger, hvorfor ikke, hvorfor ikke? Måske om lidt er de væk. Så kom ned derfra, så kom ned til far, så kom ned til mig. Så jeg kan få min kikkert på, yeah. Hvor I været henne hele vinteren? Jeg har gået rundt og følt mig så ensom. I må ikke bare forsvinde sådan. Heldigvis kommer I tilbage ligesom pingpong. Sig goddag til min King Kong. Nu vil du lege Monica og Clinton, eller Martha, Homer Simpson. Så lad os tage en sving om, som de gør i Kings. Meget godt. Så vi er slet i dag, og jeg håber, du har lige min kage. Se den næste uge. På fugle, hvorfor ikke, hvorfor ikke? Når de sidder på min hæk. Jeg kigger på fugle, hvorfor ikke, hvorfor ikke? Måske om lidt er de væk. Jeg kigger på fugle, mest torsdag, mest fredag, mest lørdag. Og jeg siger, hvorfor ikke, hvorfor ikke? Måske om lidt er de væk. Så